Ja. Velkommen til lektionen om Velkommen til lektionen om selve kampen i kamferstilling. Vi vil komme ind på for helvede. Det var hurtigt at tabe igen. Soldater, kammerater, når vi går i flok. Lektion 4, Delta. Velkommen til lektionen om måludpegning. Wow, noget pis. I forbindelse med et beredskab... Sgu da utroligt for fanden. Primært lige det øjeblik, hvor fjenden eller ret var. Jamen så hold dog kæft, eller jeg kværker jer. Jo hurtigere får vi gruppens ildkraft udfoldet, og dermed... Nej. Goddag og velkommen til Nakkeræd. Vi er taget ud i det frie dag for at finde ud af, hvad der kædes og hvad der kan nakkes. Okay, go. Kan du køre, Bjørnse? For helvede. Leon, er du okay? Vi vil i videoen... Fuck, nu ryger fokus. Fremad. Stormer. Vi tager det igen. Nej, hvor er det ærgerligt. Så her sidste weekend, der fangede jeg bare sådan en ordentlig syg laks. Line, hvem har bestilt en kebabmix? Jeg tror sgu, den er der. Det var fint.